Hej alle sammen. Her den 28. april holder DGI Sydøstjylland en kæmpe stor dansevent. Det gør vi i Forum Horsens fra klokken 10 til halv 1, og alle kan være med. Og jeg er så heldig, at min rigtig gode ven og vild med dansk kollega Sten Lund kommer og danser med mig. Jeg er stor fan af ham. Jeg har danset med ham mange gange før. Han er super sej. Så jeg håber, vi ses den 28. april klokken 10 til halv 1 i Forum Horsens. Hej hej!